Goddag. Goddag. Og velkommen til Coop. Tak skal du have. Du er jo den nye købmand. Ja, det er jeg. Det er Jon Klarskov. Jon Klarskov, ja. Og hvor kommer du så fra? Jamen, jeg kommer oprindeligt fra Skagen, hvor jeg er født og opvokset op. Og der boede de første 28 år af mit liv. Og så derefter har jeg så haft en del uddelt job i Coop FDB, hvor jeg har været ansat i små 20 år. Så har jeg været via Aalborg og Djursland, og så er jeg så havnet her på Fyn nu. Du er lige ankommet til Fyn? Ja, for små 3 måneder siden. Så det er rimelig nyt for mig. Ja, du skal vende dig til Fyn. Jeg skal i hvert fald, ja. Det skal jeg helt sikkert. Og til det fynske sprog. Også det, ja. Og du er blevet ansat her i Superbest. Ja, det er jeg. Som ja, faktisk skal skifte navn nu. Som skal skifte navn nu her lige om lidt. Inden sommer skifter vi til Meny. Det er en norsk koncept deroppe fra, som kommer her i løbet lige, ja. Inden sommerferien halvår, der står der Meny på skiltet herude. Det skal være noget helt nyt i dansk detailhandel. Så. Ja. Vil du ikke fortælle lidt om alle de planer, I har? For jeg ved, du går til masser af byggemøder, så folk ikke lige ser dig så meget rundt i butikken. Du sidder i møde hele tiden. Ja, jeg har siddet i møde rigtig lang tid. Ja. Så sent som i sidste uge blev vi endelig budget lagt fast og tidsplanen lagt fast. Så nu er det tid at komme i butikken, og nu kører ombygningen bare. Så jo, jeg vil rigtig gerne fortælle om, hvad der skal ske. Ja, hvor skal vi starte hen? Lad os starte herude i Vindfanget, hvor vi mere eller mindre står. Ja. Vindfanget, som man godt kan se, så fik vi taget halvtaget i sidste uge og fik taget ned. Ja. Så herefter, umiddelbart efter påske, går vi i gang med, vi skal lave et stort glastårn. Glastårn ud på 6 meter højt med glasfacadet hele, så det bliver en stor firkant herude i Vindfanget. Så det her forsvinder helt? Det forsvinder helt herind til her. Okay. Det, der sker, det er, hvor vi har flaskeautomat i dag, flaskerum, det bliver lukket ned onsdag efter påske. Fordi det skal lægges til butikken, det her område her. Hvor skal vi så gøre vores flasker? Dem skal I aflevere over i Fakta, har vi lavet en aftale med dem, om de tager imod flaskerne de første 6 uger her efter påske her. Fordi der skal vi have lagt flaskerummet ned her, som skal lægges til vores butik, og så skal flaskerummet ligge ved siden af glaspartiet herude. Ja. Så det er det første store, der kommer til at ske. Og det kommer selvfølgelig til at fylde en hel del, fordi der bliver lavet nogle tunneler, folk kan gå ud ind igennem og så videre, så videre. Så det lyder spændende. Det bliver meget spændende, ja. Det gør det. Og så når vi så hen til her, hvor vores flaskeautomat er i dag. Når vi har flaskeautomatet væltet her og lagt ud på den anden side, så har vi den her plads herinde, hvor vi så skal have vores frugt og grønt op. Så det bliver det første, man møder, når man kommer ind i vores butik. Og det ved vi allerede nu, det er vi færdige med i slutningen af uge 17. Så skulle frugt og grønt gerne stå heroppe. Det er jo noget af en forskel, hvor det nu står helt nede bagved. Det er i bunden lige præcis. Ja. Nu kommer det op og være det første, man møder heroppe i butikken, og vi får de her indgangsflapper, vi har, får vi fjernet, så det bliver et stort åbent område heroppe foran. Så er vi herinde, hvor vi har vores øl- og vandafdeling i dag. Og der kommer der også til at være grøntafdeling. Al øl og vand bliver fjernet ned bagerst i butikken. Vi får vores grøntafdeling heroppe, som går op med en køler her, og en køler bagved os her, hvor det kommer til at gå. Så bliver der en masse bord på gulvet selvfølgelig. Og vi får en juice-køler med easy, frisk easy hver dag, hvor der står køl i. Det er en kæmpe stor grøntafdeling. Det bliver rigtig, rigtig stor. Det bliver halv gang så stor som den er i dag. Ja. Så er vi så nået over til vores slagter- og delikatesseafdeling, hvor vi får en case, der hedder, at fra vi er åbent påske lørdag, og så er vi faktisk lukket ned fra tirsdag den 7. i 4. Og så, vi ved det ikke helt, men små 6 uger frem, er det mere lukket ned, da vi skal have totalt renoveret vores slagterafdeling indvendig og udvendig. Den kommer 20-30 cm længere ud, end den er i dag. Og vi skal lave en selvbetjent og en betjent disk ved, at vi skifter over til det Meny, som er faktisk det allervigtigste for vores slagteafdeling, det Meny. Der kommer så mange nye produkter, og vi får en osteafdeling, hvor vi kan skære ost. Vi får en betjent delikatesse kød, hvor man kan smage og få lov til det. Og så er det allerbedst for os, som vi synes, det er, at vi får en fiskafdeling, hvor vi har fisk. Og en gang om ugen har vi betjent fisk, hvor vi simpelthen står og betjener. Fisk. Så er det slut med en lille vogn herude? Så er det slut med en lille vogn. Ej, det ved jeg ikke. Det er jo Fakta, der har den, så det kan folk jo stadigvæk. Og jeg ved ikke, hvad dag den helt kommer. Men vi finder en dag om ugen, hvor vi siger, at der har vi betjent fisk. Så. Hvad gør folk så i den lange periode her? Hvor? Der har vi været så heldige at have nogle dygtige kollegaer ud på Mågebakken, hvor vi får lov at sende vores slagterfolk ud, så de producerer kød og delikatessevarer, som vi selvfølgelig fragter herop igen og får solgt i butikken, som det næsten altid har været. Så vi kan godt købe kød herovre? I kan sagtens købe kød herovre. I kan også sagtens bestille delikatesser af det hele. Kan I sagtens. Ingen problemer i det. Det er klart, det kan ikke undgås. Det kan mærkes, at vi vil skifte, for vi kan jo ikke så meget selv, men de har stillet deres maskiner til rådighed for os derude, og vores slagter skal derud og øves. Vi bryder hele slagterne ned og bygger den op igen, og de får nye maskiner til at producere pakmaskiner og
skæremaskiner, alverdens ting for, at det er nyt derinde. Det er bare lige halv med de 6 uger her, hvor vi så er lidt handicappet. Ja. Det løser vi på allerbedste vis. Og det der menuslag, det skal slås, det bliver her. Det bliver rigtig, rigtig godt. Der kommer så mange nye produkter og ting. Det er jo noget, kunderne er interesseret i. Skal vi regne med, at sortimentet er mindre eller større, eller bare anderledes? Det bliver i hvert fald meget anderledes på ferskvarer. I slagter og delikatesseafdelingen. Rigtig meget. Det bliver smagsprøver, og det bliver hver dag, og det bliver, ja, meget anderledes. Ja, meget slagteri, og så fisk. Og fisk, ja. Så når det hen til køledisken? Så er vi over til køle- og frostmontrene her, som vi kalder dem. Og der starter vi allerede onsdag efter påske. Der piller vi den første fryser ud her, og får den skiftet. Og det gør vi lige, vi skal skifte alle 4 montre, vi har her, både med køl og frost og vores Pollux. Køler derovre. Nå, så tager I en ad gangen? Vi tager en ad gangen. Så de bliver skiftet også i forbindelse her de næste 5-6 uger. Ryger de også med ned sådan løbende, at vi hele tiden har på stykker kørende. Men selvfølgelig vil vi have nogle små punkt køle frost til at stå her. De kan tage lidt at trykke for os. Så det bliver næste store, vi går i gang med her også. Så vi får helt ny køle frost op med låger og det hele, så de bliver energibevidste og alt muligt andet også. Og meget nemmere for os at præsentere varen også i forhold til det der, for de er rigtig meget slidt, dem vi har. Ja, det kan jeg godt se, når jeg kigger lige der. Ja, også på gulvet der. Lige præcis, ja. Så de trænger rigtig meget til at beskifte. Så. Men det er noget af en investering, ja. Går ud fra, at de er meget dyre, sådan nogle. Det er en meget, meget dyr investering, og vi har jo håndværker fra morgen til aften, fra 6 morgen til 6 aften hver dag, så det bliver en dyr investering, men det bliver en rigtig god investering for butikken her. Ja. Vi står her i grøntafdelingen, som ikke bliver ved med at være grøntafdeling. Ikke her i hvert fald. Det er så den, vi skal have sat op foran forrest i butikken. Nu her lige så snart vi kan komme til der i slutningen af uge 17. Og her hvor vi så står i dag, der kommer vores nye vinafdeling så over til. Hvor vi får noget nyt vininventar, som bliver rigtig smart og ser rigtig godt ud. Og så får vi så vinen rykket herover og så logistiksmækkes ud på lageret. Så det bliver rigtig godt for os. Det vil sige, at grøntafdelingen bliver meget større end den her? Det bliver cirka en halv gang større end den her. Og så får vi, i stedet for at vi har det her køl, som vi kan høre lidt i baggrunden, så får vi det ind i køler ind langs væggen. I dag har vi kun den her lille køler her, men det bliver så køler 4 gange så meget, som vi har i dag. Bliver det sådan, at det bliver rigtig koldt derhen? Kun i kølerne. Ude på gulvet bliver det, som det er i dag, på de borde, vi nu har i dag. For der er i nogle forretninger, der er det meget koldt henne i grøntafdelingen. Det bliver det ikke her. Der holder vi det derinde. Så er vi nået ned i vinafdelingen. Hvad har du så planer her? Ja, i vores nyværende vinafdeling skal vi så have vores øl og vand ned, som står op foran i dag. Sætter vi her ned i hjørnet. Først og fremmest, fordi vi gerne vil have fotogrønten sat forrest, så man ligesom kan gøre mad færdig. Vi vil gerne være en madbutik, hvor man kan handle sin fotogrønt, man kan handle sin kød og sin delikatessevarer og ferskvarer op foran. Og så kan man så stille og roligt trække ned i butikken og tage alle de der tunge varer, som vi kalder dem, kolonialvarer, øl og vand og vin. Så det er ikke helt tilfældigt, at den bliver placeret hernede. Fordi vi vil gerne mad. Ja, for vi tænker jo som kunder, at nu skal vi til at finde ud af det hele igen. Hvad er meningen med hele tiden at gå og bytte rundt på varerne? Det kan vi simpelthen ikke. Vi kan ikke lide det. Vi kan ikke lide det, nej. Jamen, jeg ved godt, det er forfærdeligt med forandring. Men vi gør det en god mening og håber på, at I også vil være med til, at vi vil gerne tænke mad for jer. Så meningen er mad derop og så alt det tunge. Her nede bagved, de ja, som vi måske ikke skal have hver dag. Som vi ikke skal have hver dag måske. Og så også lidt logistik med, hvor slager er herover, at det er nemmere at trække øl og vand herned, at vi ikke skal genere dem, der tænker mad og står og bliver inspireret op i vores slagtafdeling, at vi ikke kommer forbi med ølpaller og alverdens ting og sager forbi, at vi trækker det herned i hjørnet hernede. Så det er sådan en lille sidenote til den del. Men den største del er, at vi gerne vil være en madbutik. Det vil vi rigtig gerne. Ja. Hvornår er det, vi sådan nogenlunde skal regne med, I er færdige med alt det her? Vi er færdige, hvis tidsplanen holder ultimo maj, plus minus nogle uger frem og tilbage. Men vi skulle meget gerne være klar til vores menuåbning, som vi ved kommer inden sommerferien, og der er vi også langt efter. Vi er færdige senest 1. juni. Ja. Har I tænkt jer at fejre det på nogen måde? Der bliver en åbningsfester og nogle ting, når vi når så langt til. Ja. Og vi kan nå blive færdige inden menuåbningen, eller vi kan tage 2. Det må tiden vise. Vi gør, hvad vi kan, hurtigst muligt. Vi får nogle helgedage, der kan komme til at drille os lidt lille smule, men vi håber, vi har lavet en god tidsplan, som nok skal holde. Det er ikke i tvivl om. Men det er omfattende, det vi skal i gang med. Alting skal lykkes, og der er mange folk involveret. Så er vi næsten nået rundt. Vi står her i bagerafdelingen. Hvad er planerne her? En plan er, at vi får en kiosk-bagerdisk ud i et her. Så vi får en med køl i, og det bliver halv gang så stor som den er i dag, bagerdisken. Og kiosken bliver integreret med. Samtidig så udder vi vores postbutik en halv gang for at have plads, for der kommer jo rigtig mange pakker ind efterhånden.
Så i samarbejde med Post Danmark kan vi lave en aftale om, at vi fordobler faktisk vores postbutik. Ja, det er alt det nethandel. Alt det nethandel, alt det der. Så det gør vi klar til, for vi, som I godt kan se, så er vi rigtig presset på pakker. Ja. Der kommer rigtig mange pakker ind hver dag, så den får noget mere plads inden bagved, så vi kan servicere med det fremadrettet også. Ja. Så det er her, vi kommer til slut, så vi kommer faktisk hele butikken igennem i vores ombygning her. Det er en ordentlig omgang. Det må man sige. Ja, men det er godt at høre, at vi stadig kan købe vores kager hernede. Det kan jeg i hvert fald. Det kan jeg i hvert fald, ja. Men tak skal du have, fordi du gav dig tid til at føre os rundt i hele butikken og fortælle os om planerne. Tak fordi jeg gad komme og høre om det. Vi glæder os til åbningen. Det gør vi også, kan jeg tro.